Christian. Ja. På en skala mellem 1 og gevær, hvor mange gevær vil du så sige, der er med i Super Time Force? Der er nok sådan en god håndpistol. En god håndpistol? Ja. Det er rimelig mange gevær. Det er okay. Jeg har anmeldt Super Time Force. Dr. Repeatsky har netop opfundet tidsmaskinen, der vil føre menneskeheden ind i en ny gylden alder af progression, da en fremmed robot her overtager herredømme på jorden. Heldigvis kommer den fremtidige og meget sejere udgave Repeatsky tidsrejsende tilbage med Super Time Force for at redde jorden, Atlantis og Lolcats videoer. Super Time Force har vundet forskellige indie-priser, imens det har været noget udvikling. Faktisk blev det allerede vist frem i 2011, hvor det vandt en konkurrence om at komme med på Xbox Live Arcade. Siden dengang er det været under udvikling, og det er altså først nu her i 2014, at vi endelig kan bruge kræfter med, om den spændende tidsrejsende præmis kan levere varen. Ved første øjekast ligner Super Time Force en ganske traditionel 8-16-bit side-scrolling shooter, men det er heldigvis ikke helt tilfældet. Du hopper ganske vist rundt som en spasser, imens du skyder på fjenderne omkring dig, der fylder skærmen med projektiler. Men i stedet for at stoppe spillet, når du dør, får du muligheden for at spole tiden tilbage og fortsætte fra et vilkårligt punkt med en ny karakter, imens din tidligere karakter stadig udfører sine handlinger. Din mulighed for at rejse i tiden er en nødvendighed for at kunne klare banerne, og det giver spillet en mere taktisk gameplay end almindelige sidescrollers af samme slags. Du skal skifte imellem forskellige karakterer med unikke egenskaber, efter hvad der passer til situationen, og ved store forhindringer eller bosser skal du bruge den kombinerede ildkraft for adskillige personer. Der er to ressourcer, du skal holde øje med. Tiden, der ganske vist kan udvides via power-ups, men ellers er den visse død, hvis den udløber. Og tidskrystaller, der lader dig manipulere med tid, og derved prøve igen i tilfælde af, at din karakter dør. Der kan opstå enkelte situationer, hvor den ene ressource er ved at løbe tør, og man må spamme lidt med den anden. Som for eksempel, da jeg konsekvent løb tør for tid, og måtte smide nye folk ind hele tiden for at kunne skyde en mur hurtigt nok ned. Men ellers er Super Time Force ikke synderligt svært. Man kan klare sig igennem det meste ved at spille nogenlunde afslappet, så længe man blot husker at presse fremad. I starten har du kun 3 karakterer at vælge imellem, men det antal bliver gradvist udvidet, jo længere du kommer i historien, og ved at finde nye folk og nå at redde dem i de forskellige baner. Til sidst har du et kæmpe udvalg, og alle personerne har 2 unikke angreb, der kan give dem lidt forskellige fordele og ulemper. Karaktererne kunne dog godt bruge lidt flere egenskaber til at adskille dem, så det ikke blot var angrebene, der skilte dem ud. Flere af dem virker lidt nyttesløse, så jeg holdt mig personligt til en lille mængde karakterer, jeg blev ved med at bruge. Når dine folk dør, så mister du en tidskrystal, men hvis du er i stand til at dræbe eller fjerne deres dødsårsag med en anden karakter, inden deres dødsfald forekommer, og derved skabe en tidsparadoks, så kan du samle ham op og genvinde den tabte ressource og tillægge hans angreb til din nuværende karakter. Det kan være en vigtig taktisk overvejelse at prøve at redde dine døde soldater for at genvinde fordelene. Efter den første bane, så åbner spillet op med en level select menu, som fra de klassiske Mega Man-spil. Der er en god samling af baner, der hver især har deres fjollede setup. Men selvom der er noget variation, så kunne der godt være lavet lidt flere ting, der legede med tidskonceptet, så tidsrejsen påvirker spillet på forskellige måder. Bosskampen er et eksempel på en god variation, hvor deres mønster ændrer sig efter, de har modtaget en bestemt mængde skade. Når de så pludselig begynder at bevæge sig anderledes tidligere end før, så står mange af dine tidligere soldater og skyder ud i intetheden, hvor bossen tidligere var. En leg med mere af den her slags, det vil give spillet flere taktiske overvejelser. Når du kommer igennem spillet, så låser du op for Hardcore Mode. Forskellen i Hardcore Mode er, at når en karakter dør i en bane, så kan du ikke vælge vedkommende igen, medmindre du redder ham. Det tvinger dig til at variere mere med anvendelsen af dine karakterer, og øger faktisk sværhedsgraden betragteligt, som Hardcore Mode selvfølgelig også bruger det. Det er mest i Hardcore Mode og via den mystiske Watchers Collectible, at du vil finde en egentlig udfordring i spillet. Men det tager lidt lang tid, før du når til det, så nogen vil måske finde den første gennemspilling lidt for afslappet.
Fjendernes projektiler forsvinder nogle gange i mængden af eksplosioner og anden grafisk lir, og styringen er ikke helt så spot on, som ofte er kendetegnet ved side-scrolling shooters. Men det gør ikke helt så meget, at du dør noget oftere, end det er din egen skyld, da spillet mekanisk er skruet sammen til det. Super Time Force gør desværre ikke så godt brug af sin præmis, som spillet måske burde. Spillets sværhedsgrad svinger også meget mellem meget svær og lidt for let. Men på trods af manglerne, så passer gameplayet altså rigtig godt sammen, og det føles både unikt og friskt. Spillet går også lidt efter en plat humor, som jeg ikke altid er så vild med. Men jeg må altså indrømme, at mange af jokesene rammer plet, i modsætning til ved siden af.